Jeg er økologisk landmand, fordi jeg har det godt med, at mine dyr har det godt. Jeg har det godt med at gå rundt og arbejde med dyr på dyrets præmisser. Der går 60-70 søer herinde, hvor de har sådan et næsten lige så stort areal udenfor. Her går de så hele vinteren. Når så græsset bliver grønt til foråret, så lukker vi en låge op, og så kommer de ud på græsmarken. Så har de så 3 hektar, de kan gå rundt på derude og æde græs og rode i jorden og hvad de ellers har lyst til. Dyrevelfærd, det er også sundhed. Og vores grise, det gælder både søer, men så sandelig også slagtesvinene, de ser en dyrlæge meget, meget sjældnere, end de gør konventionelt. Dyr, der går på den her måde og får grovfoder, der er det bevist, at der er mange flere umættede fedtsyrer i kødet. Og umættede fedtsyrer er sunde fedtsyrer, så det vil sige, at det er ikke kun dyrene, der har det godt. Vi andre får det også bedre af at spise økologisk kød. Nogle af de gode ting ved at være økolog, det er jo også dyrevelfærden. Der gør vi jo mange ting, for at grisen skal have det bedre. Blandt andet, vi klipper ikke tænder på dem, på grisene. Og det har ingen betydning herude, fordi at de går for motion, så moren har meget mere mælk, end en traditionel indendørs so har. Og så klipper vi heller ikke haler på dem. Dyrene skal også have fri adgang til grovfoder. Og det betyder, at dyrene aldrig er sultne. Det giver mindre stress. Hvis man kan se, så er dyrene utrolig rolige herude. De er så afstresset og rare at have med at gøre. De kan røre sig, de kan bevæge sig rundt. De kan rode i jorden. Ikke? Ja, det er godt. Vi arbejder utrolig meget på dyrenes præmisser herude. Det er ikke os, der bestemmer dagsordenen for det meste, det er faktisk dyrene. Ting tager den tid, ting tager her.